Damaskus. Fly fra den amerikansk ledede koalition i Syrien har natten til mandag bombet et militært anlæg i den østlige del af landet. Det oplyser en unavngiven militærkilde til syriske statsmedier. Der meldes om flere dræbte og sårede. Angrebet fandt sted i Al-Hara, der ligger sydøst for Al-Bukamah. Det er det andet angreb mod militære faciliteter på godt en måned. I slutningen af maj angreb krigsfly fra den amerikansk ledede koalition således to mål i det østlige Syrien. Her blev flere militære positioner ramt. Angrebet medførte dog kun materielle skader. Angrebet i maj fandt sted i provinsen Deir ez-Zor, der er delvist kontrolleret af den syriske hær, som støttes af blandt andet Rusland, og delvist kontrolleret af den amerikansk ledede koalition. Begge parter har hver især kæmpet mod Islamisk Stat, der indtil sidste år havde kontrollen over området. De to rivaliserende parter, der nu kontrollerer hver deres del af området, har indtil videre undgået de værste sammenstød på grund af mæglingen mellem USA og Rusland. /Reuters